Ja, i dag har jeg været på fisketur sammen med Simon derovre. Hej. Hej Simon. Og Lasse. Hej Lasse. Hej. Og vi har en hel masse torsk med hjem. Ja, det må man sige. Så de fleste er blevet filtreret. Vi havde en 15 stykker med hjem. Og ja, nu skal jeg jo lige vise, hvordan man egentlig fileterer en torsk og får nogle lækre torskefiléer ud. Sådan her, så de ser ud. Og her har vi en torsk. Og så går vi i gang. Go! Okay, velkommen. Nu skal vi have fileteret den her torsk. Så vi starter lige med at skære hovedet af. Så er det nemlig lidt lettere at have med at gøre. Den er blevet renset. Det er inde i først. Sådan der. Og hovedet det kommer herover. Det kan bruges til fiskesuppe. Og så tager man her. Så her er filerne, sidder på hver sin side af en rygsøjle, der sidder opad her. Og så sidder der ribben ud til siderne, som vi også kan undgå. Så vi starter sådan her med at lægge den her med maven nedad. Og så lige langsomt ned, og så kan man mærke, hvor benene er dernede, ribbenene. Så lige snit op her. Og så vender kniven om og kører langs ryg. Pas på fingrene. Og så kører vi ned til ind til gatstykket her. Der er vi cirka nede nu. Og så trykker man langs benet hele vejen igennem, så kniven kommer ud her. Fordi hernede er der ikke nogen ribben. Og så trækker man bare. Og kniven skal være skarp. Det gælder altid. Sådan. Hernede der er den fint skåret til, men heroppe der skal vi lige have den frigjort for ribbenene. Det gør man sådan ved at bare snitte lidt her og der langs med benene. Sådan der. Og så kan man sådan lige til sidst lige køre den op og skal lige udenom benene der. Sådan. Og så kan man lige til sidst lade den køre op. Lige skære den fri med skinnet, der stadigvæk sidder fast. Så, voilà. Et stykke lækker torskefilet. Og så gør man bare det andet på den samme side. Det var det.